Markbruget det er på mange kvægbrug et kæmpe stort sort hul. Det vi skal kigge på her, det er, øh, hvordan får vi sat markbruget mere i fokus på uh, kvægejendomme? Hvordan kommer vi til at arbejde noget mere med det? Fordi der er et kæmpe potentiale på de her øh, uh, som kører. Og hvis vi skal have udløst det potentiale, sige, så skal der noget mere fokus på, og vi skal mere rundt omkring og ting. I Lænbo Nord der er vi rigtig meget optage at kigge på benchmark og det har jeg siddet og rigtig meget på dem gennem mange år. Og der kan vi se, at variationen der varierer typisk fra 75 øre til 150 øre i fremstillingsomkostninger per forenhed. Så der er et kæmpe potentiale. På sådan en middel jeg kan sige, der omsætter vi cirka 2 millioner forenheder på årsbasis. Og hvis vi så tager prisforskellen og kigger imellem yderst til højre og venstre, så er der man kan sige, 75 øre i prisforskel, og det er samlet 1,5 millioner kroner, der er at gå efter der. I indlæg her der skal vi holde fokus på et lidt mindre tal, Jeg har valgt at kigge ud fra og sige, kan vi nu bare finde 25 øre, og kan se, at vi kan flytte os på prisen. Så er det bare super fint. Men det betyder også, at vi på Equibro kunne se at kigge ind i, at der er potentiale på en halv million kroner, som vi kan finde. Så der er noget at arbejde med. Vi er sammen her for at drive forretning, og vi går til stål, kan man så sige, på det her med det samme. Og det er sådan, at grovfor, det jeg tror jeg på, det kan produceres stort set på alle bedrifter til under en krone per forenhed. Sammenlignet med det tal over til hvordan er det ud, som ligger på en krone og 18, så skal vi altså flytte os 20 procent. Og 20 procent, det kommer ind af sig selv. Der skal simpelthen sættes nogle planer og nogle mål op, og der skal kæmpes med det her, og det er hårdt arbejde. Men uh, det kan lade sig godt. Det er jeg helt overbevist om. I skal starte med at kigge på, hvordan er grov på jeres egne, og hvordan er det gået. Kig ind i at se, hvor er der et potentiale hen, og hvor kan I finde lidt yderligere. Og jeg tror på de fleste kvægbrug, der kan det nemt findes op til 500 forenheder per hektar. Så der er en indsats, der gøres. Men vurder det. Tjek lige i jeres omkostningsstruktur for at finde ud af, hvordan er jeres omkostninger til stykkeomkostninger, til kapacitetsomkostninger, til finansieringsomkostninger. Og så prøv at lave en forsigtig vurdering af selv, hvorhen er det, I synes, at vi bruger mange penge, og så have det lidt med i baghovedet. I kan også kigge et par andet og sige, hvor er der nogle lavtængende frugter hen? Er der noget, som der relativt nemt kan hives hjem? Noget, som kan give nogle besparelser hos jer? Eksempel, det kunne bare være at sige, at få noget af de der markveje gjort fuldstændig jævne. For det betyder bare vildt meget, at trafikforholdet, kan man sige, når maskinstolen kommer, de er gode. Planlægning og gennemførelse af aktiviteten er også utrolig vigtig, fordi det er helt sikkert en god, uh, en god planlægning. Det giver også en rigtig god gennemførelse, kan man sige, af det hele. Så, så lykkes det. Det kunne også være, at I skulle kigge ud i nogle strategiske ændringer på ejendomsniveau, for at finde ud af at se, er der nogle større ting, der skal ændres. Det kunne være, at man kan se et spørgsmål om, er der nogle maskiner, der skal sælges? Og det kunne også få mig til at sige, om der var en maskine, der måske skulle købes til, hvis det kan regnes en god økonomi i det. Prøv at lave en vurdering på de her punkter, og så vil I selv se, at I kommer rigtig langt hen basis for alt det her her, kan man sige, det nu skal lykkes, det er selvfølgelig, at der på markeren står et rigtig godt slet. Der skal være et godt lag græs og køre og det skal tages til den rette tid. Når I kigger på jeres tal, så kigger I på jeres regnskab, kan man sige. Og der er I jo til man vi bladrer op på en af de allerførste sider. Og så kan vi se, så har vi simpelthen resultatopgørelsen, der står på jeres regnskabsresultat. Det er, I kan se, hvordan jeres økonomi har været. Og det er jo en konstatering af, at det er sådan, det er. Skal I finde ud af, hvordan øh, jeres fremstillingsomkostninger har været på grovfoder, så skal I kigge over bagst i regnskabet. Der kan I nemlig se, hvordan er jeres omkostningsblokke sat sammen. Og det er her, I kan finde inspiration selv. Og det er her, vi kan trække nogle benchmark tal ind og sammenligne. Så regnskabet, det vil være et godt udgangspunkt, kan man se, for ligesom at lave nogle af de vurderinger her. Benchmark, det er noget det, der lægger os meget på sende i Landborg Og vi kigger rigtig meget på mange taler og jeg har meget fokus på, hvordan det er nu at det ser ud. Jeg har valgt her på planchen at sætte to typiske brug op. Fra det lokale område sammenlignet med landsgennemsnit og sammenlignet med de 10 bedste i Danmark. Og I kan se på søjlerne, man kan så se, der er stor variation. Der er en for 50 øre i variation, kan man så se, mellem de bedste og de på de gennemsnitten de ligger. På de to bedrifter, der er med, der er der også noget variation. De skal kigge på det her især fra det blå søjle til det gule søjle, hvor I kan se, man kan sige, at der er en difference, der, er, der er, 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 forholdsvis stor. Og det er maskinomkostningen som udgangspunkt, der er afgørende for, kan man se, hvordan jeres fremstillingspris dag, dag lander. Og det er det, I skal holde fokus på. Så maskinomkostninger, det er det afsnit, der skal graves mod i. Kig på, øh, på ejendom nummer 1, jamen så er det en ejendom med ren maskinstationsanvendelse, hvor der er gode marker, og der er en fornuftig arrondering inden for en 5-7 km. Ejendom nummer 2, som er på, øh, som ligger med en væsentlig højere fremstillingspris og en væsentlig højere maskinomkostning, har mindre marker, har egne maskiner, og der er lidt overlappet sammenfald mellem maskinstationsanvendelser og egne maskiner, og lidt dobbelt booking der. Og der er en lidt længere hvad hedder det, afstand ud til de yderste marker. Så de omkostninger, I her skal have fat i, det er omkring jeres maskinstationsomkostninger, det er jeres forbrug til dieselolie, det er jeres vilje at holde på jeres egne markmaskiner, og det er de timer, som altså, I kører i marken. Det er det, der skal kigges nøjere på så jeg sige, ja, det var så tallene, det er sådan, det ser ud og kan se ud mange steder. Og man kan finde rigtig mange gode undskyldninger for, at tingene nu er, som de er. Men se nu at komme videre. Fordi det er sådan, at når vi arbejder med naturen, så er der altid nogle udfordringer, der popper op. Der er en ting, der er lige ude i landevejen. Det er, vil være hele tiden at tage stilling til at vurdere, hvordan skal det nu være. Men det er bare sådan en god planlægning. Det er med til at sikre, kan man så sige, at det går helt galt. Tænk lidt over en fornuftig græsmarker, og have en fornuftig slet Kør efter en 4 5 slet frem for en 7 8 som det var moderne på et tidspunkt. Så for at få gylde kørt til. Det giver nogle gode vækstbetingelser for græsset og for majsen. Og det er med til at give et godt udbytte. Og så skal I holde en god dialog med jeres maskinstation, og så for at få bestilt tid til aktiviteterne i god tid. Når ingen så kommer, kig så lige på det, det er grej, de kommer med. Det er store, det er dyre maskiner. Og så kan man godt forstå, man kan sige, at det koster mange penge i timeløn at have dem til at køre sådan et snittetog. Hvis det koster 3-4.000 kroner i timen, jamen så sørg nu lige for, at jeres marker er nogenlunde jævn. Og så er det jo godt, at markvejen også er jævn, at der kan køres til. Og der skal være nogle vandhuller, som kan sænke det hele, hvor de skal køre rundt om udenom og så videre. Jeg vil også på at sige ja, omkring mekanisering. Sige, jamen, hvis nu I har en skorlægger, der står i maskinhuset, men øh, I har nok endelig tid til at køre med det, så ringer vi lige til maskinstationen og får dem til at komme og skorlægge græsse. Ja, det er sådan set fint nok, kan man sige, at det så bliver skårlagt ret tid alt det der, men det er bare dårlig forretningsgang, at vi hvad det, har en maskine, der står i maskinhuset, og så ringer vi alligevel efter maskinstationen. Kigger vi lidt sådan på optimering af de muligheder, der kan være, så tænker jeg, at man kan sige, lad nu være med at køre og tage græs lidt efter 1. oktober. Fordi så er det, at vi kommer ud i de der små tynde slet, som der anden er, nær, voldsomt med volumen i. Prøv at holde møde med maskinstationen en gang om året, og så spørger maskinstationen efter, hvor hende er det, som I ser, der på min ejendom kan være en flaskehalse, noget som begrænser effektiviteten og gør regningen forholdsvis stor. Og det kan da tit komme en rigtig god dialog ud af. Men I kunne jo selv starte med at tænke på at sige, jeg har nævnt det før tidligere her, Mark markveje, det er et af de her områder, hvor der virkelig er noget i uh, markens størrelse. Uh, det her kunne I også godt kigge på se, er der noget, der ligesom kunne gøres, at det var nogle lidt bedre marker? Kunne man få jævne markerne Lidt mere kunne man undgå vandhuller? Uh, kunne I få klippe en lidt bedre, sådan at der er lidt... Uh, så det er lidt nemmere at komme ud og få det hele med. Og så frem for alt, så, så for at være klar, når, maskinstationen de kommer. Helt bredt traktet, så tænker jeg, at det er en rigtig god idé, at I afholder en licitation på jeres maskinstationsarbejde cirka på tredje år. Erfaringen det viser, at der kan godt være 100, 200, 400 kroner per hektar i, prisforskel. Og så har man jo valgmuligheden at vurdere lidt på, på prisen i forhold til den kvalitet, som man tror, der kan leveres. Når I er for pakket jord, så tænk hele tiden på, at der skal være en god arrondering. Det kan hjælpe noget, at køre at afstanden u til marken, der bliver for lang i forhold til, hvor jeres ejendom er beliggende. Det koster for meget transportomkostninger. Hvis vi lige skal summere op, så vil vi sige, at konklusionen det er, ud for det her, så kan det lade sig gøre at producere godt gårdfod til under en kron per forenhed. Og det handler rigtig, rigtig meget om at arbejde eftertænksomt mere, end det handler om at arbejde hårdt. Så jeg vil ønske jer alle sammen god arbejdslust.